det blå hjørne fra B på ringen med en kampvægt på 71,5 kg på vej i ringen til sin debutkamp. Han er 29 år, så skal vi ikke give ham en varm velkomst her i Boldbrohallen i det blå hjørne. Chris Wirtmann. Han møder i det røde hjørne fra Olympia. 25 år og bokser i aften sin anden kamp. 2016 vandt han guld ved Vestjysk Boxcup, så skal vi se, om han kan give os en god oplevelse i aften i det røde hjørne. Mads Flameboy Hansen! Første omgang. Thank you.
Martins fjerde kamp. En elitekamp under 75 kilo, der gik 3 gange 3 minutter. Og det er med dommerstemmerne 2-1. I det blå hjørne.